Og Ivan er på vej ned på banen med kadetmålen.
det rigtig mange gange i den her sæson. Og det findes ikke noget lignende i hele verden, den her kombination af de motorer. Og alle sammen, alle kraftsekundens i hele Europa, det er sindssygt. Bornholm, helt til Bornholm, tror jeg. Og med